Jeg mener, ikke boys and girls. Guys and girls. Lad os spille lidt Happy Wheels. Of course. Nu er der ikke så meget larm, fordi som der plejer at være. Ninja Attack! LOL. Det er LOL for alle. What? Ninja Attack! Get off my balls! Altså, tro det eller ej, min mor har givet mig et tip til mine videoer. Hun siger, at jeg snakker for meget. Okay, det har hun selvfølgelig også ret i. Men bare sådan en kommentar, hvis... What the fuck? Hvis I synes det her... Ja, jeg snakker lidt for meget, måske. Nej! Yes! Jeg aner ikke, hvad jeg har gang i. Marsh. Ninja Attack. Den er kedelig. 0. Og jeg kan godt forstå, at den er 0 stjernet. Den er fuldstjernet. Den må jeg da prøve. Jeg havde de der mærker, men har bag trøjen de der ting. Nam. Lige nu hører jeg sådan noget. Jeg er sådan. What the fuck? Jeg kan styre min arm. Okay, guys and girls, jeg kommer tilbage lige om lidt. Jeg skal bare lige have slået, sådan I også skal høre det. Så er jeg tilbage igen. I want to get that. Damn it. Okay, helt ærligt. Jeg tager det med på. Det var bedre. Jeg ved ikke, hvad der sker for den her. Og der stod, at den var fuldstjernet. Beat the boss. Damn the fucker. Du burde sige din i stedet for omelæg. Sådan, så kan du lære det sådan. I did it! Tilbage. Hvis I synes, det her er mærkeligt på mit webcam, så er det fordi, jeg hører noget pissegodt musik. Og det hører de faktisk lidt af. Yeah! Jeg skal være Thor! Jude. Hvem er det, der ikke finder ud af at skrive Duke? Okay, fuck den her bane.
Okay, den gider jeg ikke. Men den var alligevel lidt sjov. Hey! Jeg har en idé. Undskyld, jeg rykker lidt på skærmen lige nu. Så... jeg er tilbage. Lol. Det er derfor, jeg kaldes for LOLmanden. Og det hedder i hvert fald inde på Steam. Free throw. Hold nu kæft, mit øreklør. Undskyld, jeg bander med det. Okay, det er så ikke ligesom når PewDiePie siger. Det her det er min yndlingsmand, så I skal bare, så jeg ved det. Dammit! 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 Goddammit! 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 Yes. Touch my panas, I touch my panas. Okay. Jeg søger bare på noget. Jeg kommer tilbage, når jeg har fundet det. Yes! I'm back. Finding a sword throw. Yes, jeg har søgt på sword throw. Jeg kan meget godt lide sword throw. Dammit! What? Good. I got 2 knives and I don't. Yes. Overklemt! Overklemt! Dernede, der hvor der står, tasty sauce. Okay, jeg starter den forfra. What the fuck? Flot. Green straw. Throw. Yeah! Jeg er stadig i live. Okay, det er. Jeg burde sige, at I'm still alive. Sådan, mærk den. Tag den, haha. Yeah! True. Og de knaller. Jeg skulle næsten høre, hvordan det lød. Det var klamt.
Okay, jeg kender en smart anden ting. Der er kun 5 minutter tilbage. LOL Minecraft og LOL. Stille, mand! Jeg har 2 svær. Jeg er ikke bange for at bruge dem på mig selv. Yes! Flot. Nej! I'm the third man! Yeah! Jeg er tilbage. Tilbage. Flot. Fuck, det var højt. Fuck, det var højt. Den gik lige i hak, fordi jeg skulle ændre lyden. Jeg ved ikke, hvorfor den gør det hver gang. Og jeg fik det der smag i hovedet. Især, altså jer, der ser den her. I ved jo godt. Altså, nogle af jer ved måske godt, at jeg har en playliste med sådan noget musik, nogle af mine venner godt kan lide, og så hver gang de går ind, så kan de finde den der, så det er derfor, jeg får rigtig mange. Måske, jeg aner det ikke. Simpelthen ikke. Hvor mange jeg får af subscribers. Jeg elsker subscribers. Nå, fuck, jeg skal stoppe videoen. Jeg kan lige nå at spille en bane. Den her kan jeg lige nå. Den tager kun få sekunder. Fuck guys, lige pludselig så sker det jo. Jeg kan godt nå det, jeg kan godt nå det. Wait! Fuck.